tager et 3-2-sejr mod et rigtig godt Næstved hold. Hvad betyder det for dig? Jamen, det er ikke, hvad det betyder for mig. Det er, hvad det betyder for holdet og for klubben. Det her var en stor dag. Fordi måden, vi spillede kampen på, en umulig sandbane. Og det blev en mandfolkekamp. Mange dueller og lange bolde til sidst, vi bliver presset på osv. Altså måden kampen forløb på. Det er for mig en kæmpe præstation, vi leverer i dag, at vi ender med at vinde den her fodboldkamp, fordi vi har prydset ude, Fung kommer ind og gør det fantastisk, vi har andre situationer i kampen, hvor det, du ved, vi har modgang, og det ser svært ud, de presser på, alligevel bliver vi ved at holde stand, og også stikke den anden vej, og som sagt ender med at vinde også på et fuldstændig fantastisk mål af Christian. Så for mig, sådan nogle unge mennesker her, som spiller på vores hold her i dag, og spiller sådan en mandfolkekamp, og en kamp som den her, der bølger op og ned, og vi står imod det hele, det er imponerende, det må jeg bare sige. Ja, vi snakker en centerforsvar i Hans Christian, vi snakker en højre bakke i Friedrich, og så snakker vi selvfølgelig Lukas Arndt, som får prikket ind. Det er også selv, vi scorer 3 mål i en kamp, Kai, så der er sket mange ting bare på de her 2 kampe, mod Hobro og så mod Næstved. Hvad skal der bygges videre på, når man vinder sådan 2 kampe i streg? Jamen, der er masser at bygge videre på. Der er masser af detaljer og også det mentale. Men heldigvis er der rigtig meget positivt, vi kan bygge videre på. Det er altid det bedste at bygge videre på noget positivt. Og det er derfor, det er så genialt det her, at vi har startet på den her måde. At vi også har fået resultaterne, fordi det er klart, det giver en ekstra effekt, når vi går videre i processen og arbejder videre med tingene. Men jeg vil også sige en anden ting, der er rigtig vigtig at nævne i dag, det er faktisk, at det ikke bare er det, der foregår inde på banen. Men vi hedder også Bøjsen, han kører Jannik herud i dag til kampen og fortsætter selv med i bussen til kampen. Ikke? Vi har Pierre, som næsten var en assistenttræner for os i dag, og jeg engagerer sig så meget i kampen, så han var ved at få et gult kort og render rundt, og der Fung skulle på banen og servicere ham og snakke med ham og sørge for, at han er klar til kampen. Og vi har Henrik Meister også med i dag, ikke? Og støtter op om holdet. Altså, der er bare en så fed stemning her, og ja, jeg skal også nævne Boateng også i øvrigt. Og det er jo også nogle gutter, de er der bare hver gang. Men det skaber bare den her gruppedynamik, at vi er her sgu alle sammen for hinanden, og vi hjælper hinanden også, selvom vi ikke lige spiller på banen. Så der er så meget positivt i gang lige nu, som man næsten ikke fatter det. Og jeg må også indrømme, som jeg sagde til gutterne, den her sejr og måden, det kommer på, det er imponerende for mig. Det går lige i mit hjerte, det må jeg sige. Og så lad os lige runde den sidste ting, ikke? Fordi der var edderbroder med jubel på nede i hjørnet, da I fik lov at løbe dernede. Også på dig, Kajt. Ja, ja, du var manden, der startede håndslagene hele vejen langs banden der, ikke? Hvad betyder det at have en udsolgt fanbus plus folk, der kører biler for at være her for drengene? Og det er så lige det næste level, ikke? Fordi nu snakker vi om med holdet og rundt om holdet og alle de her ting, og så har vi altså bare de her fuldstændig geniale fans, som bakker os op, ikke? På hjemmebane, og så kommer de altså bare en bus fuld, ikke? Og vi kan høre dem hele tiden. Før kampen, efter kampen også, og helt velfortjent fejrer de jo den her succes sammen med os. Så det er bare en forenighed, som er så fed at mærke lige nu. Og nu skal vi bare blive ved med at arbejde videre på den. Og der kommer bum på vejen, som vi har hele tiden snakket om. Men det, vi har gang i nu, det er så stærkt. Det er det virkelig. Kajt Falk, 2 sejre i streg. Godt arbejde. Tusind tak.